lytter til Kapital og Kaffe, en videopodcast fra Danban. Her taler vi om investeringer, iværksætteri og de beslutninger, der former rejsen fra første investering til exit. I samtaler med investorer, founders og andre fra økosystemet deler vi erfaringer, også når det er svært. Læn dig tilbage og lyt med. Velkommen til Kapital og Kaffe. Hej, mit navn er Trine, og jeg er direktør i Danban. Og i dag der skal vi snakke om exits. Vi fokuserer tit meget på hele rejsen frem mod investering og fundraising og startup-investeringer i Danban. Men der ligger også meget mere i det end bare investeringen selv og pitch decks og term sheets osv. Der er hele rejsen frem mod exit, og det er lige præcis den rejse, vi skal snakke om i dag, og selve exit-forberedelserne. Og til det har vi inviteret 2 gæster med i dag, og vi har Leon fra Deloitte og Christian Eiken fra Bech-Bruun. Så hvis I måske lige kort vil introducere jer selv. Jeg hedder som sagt Leon og kommer fra Deloitte og sidder i det, vi kalder Deloitte Fast Growing Companies, som er vores gruppe, der fokuserer på vækstvirksomheder, hvor jeg sidder på revisionsdelen som autoriseret revisor. Jamen, jeg hedder Christian Eiken, som du sagde, Trine, og sidder i Bech-Bruun, advokatfirma, hvor jeg er partner i den afdeling, der beskæftiger sig med M&A, altså virksomhedsoverdragelser. Så jeg sidder så dagligt og hjælper både kapitalfonde og ejerledere i forbindelse med kapitalrejsninger, exits, opkøb og alt derimellem. Mm-hmm. Spændende. Tusind tak, fordi I har lyst til at komme ind og dele nogle af jeres erfaringer med os. Som sagt, så er der jo hele den rejse op frem mod en exit, og den kan jo se meget forskellig ud, for der er mange typer af exits. Det kan være private equity og VC, det kan være opkøb, det kan være fusioner. Der er mange forskellige mulige scenarier i enden, men jeg tænker, en af de ting, der ligesom er fælles for det hele, er, at det kræver en grundig forberedelse og en grundig proces, og at man kommer i gang nok i lidt bedre tid, end nogen vil forvente. Så i jeres opfattelse, hvor tidligt starter forberedelserne til en exit egentlig, hvis man tager fra jeres perspektiv inde på revisionsdelen? I mit hoved så starter exit-rejsen i virkeligheden allerede første gang, du overvejer at tage en professionel investor ind. Det er første gang, du begynder at skulle beskrive, hvordan rejsen ser ud. Hvad er planen for, at investor får sine penge igen på et eller andet tidspunkt? Ja. Og hvad tænker du? Jamen, jeg er meget enig. Altså, jeg tror, man skal se det som om, at alle de små skridt, der bliver taget på rejsen, i virkeligheden kommer til at have en indflydelse på exit, og derfor kan man sådan set ikke, kan man sige, tænke det tidligt nok. Men hvis man så i forlængelse af Leons pointe trækker det lidt frem og siger, exiten, sådan den intensive forberedelse, den vil jeg begynde at tænke i sådan 2 til 3 år før. Og så starter der jo et stigende intensitet i tingene, ikke? Hvor sådan, det der med at gå ud og markedsføre og sådan selve exit-processen, det er måske et år før. Men der er god ræson i at komme i gang tidligt og begynde at se på, om man er klar til den rejse, man godt kunne tænke sig at tage. Ja, det er bare det, man har tænkt over, hvad det er for et exit, eller hvilke exit-scenarier, der måske kan komme ud i fremtiden. Det gør måske også, at man kan få taget de rigtige beslutninger tidligt, så man får prioriteret de ressourcer, der er på den rigtige måde. Det er også noget, vi kan se, der er mange af vores investorer, når de går ind i startups, så er det jo også noget, de spørger ind til, hvad er det for en exit-rejse især, og der er mange founders, der måske ikke har tænkt over det. De fleste har jo en eller anden idé om, vi vil gerne vise i vejen, eller vil vi lave en børsnotering eller andet. Men det er altid interessant, hvor tidligt man faktisk skal gå i gang. Og nu kan jeg jo høre på jer to, det er jo egentlig næsten, når du lukker investeringen, eller overvejer at tage en investering ind. Hvordan matcher det sådan med de selskaber, I sidder og rådgiver i exit? Hvordan matcher det deres, altså det I siger, de skal tidligt i gang? Hvor tidligt går de faktisk i gang? Er de på forkant, eller er de altid sådan lidt? Det er svært at generalisere omkring. Jeg tror, at dem, der har prøvet rejsen før, er rigtig gode til at få tegnet billedet op tidligt. Hvor det måske er første gang, man er inde i at starte en virksomhed og skal lave en startup, så er det måske mindre fokus, og fokus er måske mere på, vi skal have udviklet vores produkt, vi skal ud i markedet, og mindre på at tænke næste 5 skridt, og de næste 3, 5, 10 år frem, og kapitalstruktur og alle sådan nogle ting. Ja. Jeg ser måske sådan 2 grove inddelte grupper, ikke? Altså, der er dem, hvor vi arbejder løbende med dem og har sådan interaktioner. Og det er jo de bedste, fordi det er dem, hvor vi sådan løbende kan have en dialog omkring, hvad de gerne vil. Okay, hvis I vil herhen, så skal I nok nu begynde at tænke over de her skridt. Og så er der jo dem, der kommer ind på det tidspunkt, at de har truffet beslutningen, at de kunne godt tænke sig at sælge deres virksomhed. Og der har vi lidt mere travlt, fordi dels skal vi lære hinanden at kende sådan til den rådgivning og den proces, der skal køres. Men dels kan der jo også, og det er der ofte, noget oprydningsarbejde, eller lidt oprydning i krogene,
inden vi sådan går live, ikke? Og det bliver bare nemmere, hvis man har haft en længere løbende proces og lært hinanden at kende, og måske også kunne navigere udenom nogle fejltrin, og ikke kun tage den der dialog et halvt år før, man godt kunne tænke sig at skyde det af. Ikke? Mm. Det giver super mening. Og du nævnte også, Christian, før i forhold til med, hvornår man er klar til exit. Hvad er det for nogle, er der nogle typiske ting, altså nogle tegn, som I sidder og kigger på som rådgivere, på hvornår et selskab er klar til at både påbegynde altså sådan exit-rejsen, men også at lave exit og gå all in på det? Jamen, jeg tror, det er nok svært at sige noget sådan helt konkret om, at man kan sige, at det at lave et exit, bare for at bringe det ned, er jo, du kan sige, at sælge din virksomhed. Og det kan der jo være mange bevæggrunde til. Altså det kan være, at man har nået en alder, hvor man kan se, at man ikke længere skal være den rigtige leder eller ejer af virksomheden. Der kan også være mange andre grunde til, at man exiter. Og altså, hvordan du ligesom griber det an, afhænger meget af, hvordan du vil opnå med det. Og altså, vi ser jo også exits på meget umodne selskaber, og vi ser meget modnede selskaber, der exiter. Så jeg synes ikke, man kan sætte det sådan over en kamp. Men der er i hvert fald nogle ting, der skal være styr på, før man kan gå i exit. Ikke? Altså, du skal have styr på dit cap table. Du skal have styr på rettighederne til dit produkt. Du skal have en kontraktsbase og noget governance. Og der er nogle forskellige ting, som du jo godt kan lave et exit, selvom du ikke har styr på. Men alt andet lige får du bare et bedre exit, både på værdi, men også selve processen, hvis du har styr på nogle af de ting. Og det er jo noget af det, vi går ind og kigger på, og som I også kigger på, ikke Leon? Ja, men altså meget enig. Altså, i virkeligheden kan du formentlig sælge det meste. Det er et spørgsmål om, hvad prisen skal være. Og det er klart, jamen, jo mere styr der er på virksomheden, jamen, jo bedre pris får du også i virkeligheden. Og igen måske, jamen, jo mere usikkerhed der er for køber, jamen, jo mere tager de risikopræmier, så jo længere kommer prisen ned i virkeligheden. Så det handler også om, hvad har du lyst til at sælge, hvilket stadie, hvilken modenhed, hvor meget forventer du at få for det, hvor meget man skal have styr på inden. Så det er svært at sige klar eller ikke klar. Men ja. Og du nævnte også noget, altså cap table, nogle forskellige elementer, men når der kommer et selskab og siger, ja, vi skal i gang med en exit, og vi skal i gang med forberedelsen, vi har brug for noget rådgivning. Hvad er det så i forhold til det juridiske? Hvad er det for nogle forhold, I først kigger på, for at komme i gang med den proces og få dem klar? Jeg tror, noget afhænger af, hvad det er for en type virksomhed. Men det, man i hvert fald kan sige, er, hvor er værdierne i din virksomhed? Okay, men så er det jo der, vi også skal tjekke efter, at der er styr på det. Og så er der nogle ting udenom, som altid kan være godt at have styr på, altså compliancen rundt om med GDPR og hvad der ellers er, regulering, som man gerne skal overholde. Og det er jo altså, lidt afhængigt igen af brancher, er der nogle ting, der er vigtigere end andre. Men jeg vil sige, det der med, som jeg sagde, at have styr på rettighederne til dit produkt, at der ikke er nogen medarbejdere, der kan gøre krav mod de rettigheder, eller tidligere konsulenter eller andet. Det er i hvert fald meget tit, særligt tech, jo, hvor de rettigheder er tit af det, man køber, som at det er et meget, meget væsentligt punkt. Ikke? Og så det andet, jeg nævnte med cap-tablen, altså, der er jo ikke noget mere forfærdeligt, end at læne sig ind i en proces, hvor det viser sig, at du ikke har styr på dit bagland. Hvis du som ejerleder sidder og har nogle investorer fra tidligere runder, du har måske nogle warrants, du har måske nogle konvertible gældsbreve, du kan have alle mulige ting, og hvis ikke du ligesom kan komme med din virksomhed i en samlet park, så er der ingen, der vil købe den. Der er jo ingen, der vil arve de minoritetsaktionærer, du ikke selv har styr på. Så at begynde at tænke over, hvordan man får styr på det, og eventuelt få indgået en aftale i kredsen om, at nu gør vi det her sammen, det synes jeg er et meget centralt punkt. Og hvad i forhold til det regnskabsmæssige, skattemæssige osv., hvad er det, I går ind og kigger på som noget af det første? Step 1 er ligesom, har vi styr på de historiske data? Er der orden i banalhuset? Det er ligesom step 1, før vi overhovedet kan begynde at snakke og kigge fremad og kigge visioner og budgetter og alt sådan noget. Så det er step 1, altså er der styr på historisk data? Og når vi så ellers ligesom er ok med det, jamen, så skal vi jo til at kigge fremad. Vi skal lave en eller anden finansiel model, som beskriver, hvor er det virksomheden skal hen, hvad er det for nogle ambitioner, vi har, og hvad er det for nogle forudsætninger, vi lægger ind i det, for at nå de mål, som vi nogle gange påstår, at virksomheden skal ramme i fremtiden. Okay, mening. Og når I går ind i de her processer, fordi der er selvfølgelig det juridiske, der er det revisionsmæssige, men sådan en exit, hvor mange forskellige stakeholders er I også altså i dialog med? Er det selskabet selv, eller er det også alle investorerne, der er inkluderet? Hvor mange? Altså det kan jo virke som en ret voldsom proces, når man skal lave sådan en exit, der er mange stakeholders i de her selskaber. Typisk er det virksomhedens ledelse selvfølgelig, og så vil det, hvis vi har valgt som revisor, så vil det også være bestyrelsen, som har valgt os. Er der nogle ting, I ser igen? Jeg ved godt, man kan ikke generalisere, det har I også sagt. Det er svært at generalisere overalt, fordi selskaber er meget forskellige, exit-rejser er forskellige. Men er der sådan nogle typiske ting, I ser, nogle fejl, der tit sker, eller nogle områder, hvor at her er de bare ofte bagud?
Jeg synes i hvert fald, altså vi ser ofte på det juridiske felt, at et område som governance og et område som compliance har været nedprioriteret. Og det kan jeg godt forstå, altså fordi når man starter en virksomhed, så er det salget, det er produktet, det er alle de ting, man trykker på speederen på, og så leger man lidt catch-up på resten. Og det tror jeg ikke kan være meget anderledes, men du kan sige, jo bedre du selvfølgelig har styr på de ting, jo bedre et exit kan du også skabe for dig selv. Så derfor ser vi jo ofte, at man lige sådan lidt i 12 forsøger at reparere lidt på nogle af de ting, og det hjælper vi jo også tit med i de der processer. Jeg vil i hvert fald sige, at det, der er vigtigt at forstå, når du læner dig ind i det exit, er jo, at du læner dig ind i en informationsasymmetri, hvor du skal overbevise nogen om, at de skal betale noget for et produkt, en virksomhed, som de ikke kender, men som du kender rigtig godt, ikke? Og det er bare et tillid, der skal til, før at nogen vil læne sig ind i det. Så du skal tænke meget over, hvordan skaber jeg en tillid? Hvordan får jeg, kan man sige, leveret på de ting, jeg siger, til at køberen kan få tilliden til at betale en høj pris for den virksomhed, som de jo aldrig vil kende så godt, som den ejerleder, der vil sælge den, ikke? Jeg er måske virkelig lidt i forlængelse af det, sådan Christian siger, ikke? Altså det er meget en tillidsøvelse i virkeligheden, så hvis det begynder at være for meget, når vi begynder at kigge ned i de historiske data med småfejl her og der, jamen på et eller andet tidspunkt, så begynder vi at miste tilliden, og det sætter sig i risikopræmien, eller også så ender man med helt at bakke ud. Hvis vi begynder ikke at have styr på vores historiske data, jamen så begynder vi også at tvivle på visionen, budgettet, forecastet, og så lige pludselig så begynder det at blive svært at mødes. Ja, så vil sige, nogle af de konsekvenser, hvis man ikke er forberedt godt nok, der er noget i forhold til, at der er en risiko for selvfølgelig, at køberne bakker ud, men så er der også noget i forhold til hele værdiansættelsen og den tillid, der bliver bygget op. Er der andre risici i forhold til ikke at komme hurtigt nok i gang med at forberede? Man kan få rigtig travlt i hvert fald. Tit kan man reparere på rigtig meget, men det er som regel også mere bøvlet og mere tidskrævende og dyre i sidste ende at komme med noget i sidste øjeblik, kontra at man kommer i gang i god tid for at tænke tingene godt igennem, for at tage de rigtige beslutninger, for at lave de rigtige investeringer. Ja. Det er det samtale, jeg synes, jeg har oftest, når folk så har solgt deres virksomhed, er, hold da op, det var voldsommere, end jeg havde regnet med. Altså, det var tungere, det var et større ressourcetræk på virksomheden, på mig som ejerleder, end jeg havde regnet med. Ja. Alle havde sagt det til mig, men jeg havde alligevel ikke helt kunne sådan tage ind, hvad det var. Og det får mig bare altid til at tænke, jo bedre forberedt du kan være, og jo flere af de der fejlreparationer, man ikke behøver at lave i orkanens øje, men man kan få styr på i processen op til, jo bedre står du bare. Og jo mere overbevisende kan du også være i salgssituationen, ikke? Fordi det er jo det er. Så det synes jeg bare er tankevækkende, at det altid kommer bag på folk, hvor meget det kræver at servicere, 3, 4, 5 hold rådgivere for hver køber, og nogle gange er der jo flere købere, som byder sig til. Og det er bare et kæmpe træk på sådan en virksomhed. Og derfor vil vi også gerne have nogle komprimerede processer, som er veldrevne, frem for at få sådan nogle langstrakte processer, som bare lægger et permanent træk på virksomheden, som tynger virksomheden, ikke? Men det er jo også en interessant dynamik, fordi de mange af de her selskaber, dem vi arbejder med i det stadie, hvor vi normalt går ind, det er jo også meget, meget tidligt, og der kigger vi jo til på, hvad er det, man vurderer dem på, hvad er det, man screener dem på, der er begrænset historisk data, men så er det jo lige præcis mavefornemmelse og teamet og personerne bag og tilliden, hvor tallene måske er knap så dominerende, fordi der er begrænsning på, hvor meget der er. Jeg tænker også, det er noget, I må mærke i den proces, at det er tit selskaber, der har været vant til, at det er lidt nogle andre parametre, de vil have målt på, og lige pludselig så er det altså det der orden i penalhuset, og budgetterne, nu er det ikke bare guesstimates, nu skal der faktisk ligge noget til grund for det. Ja, klart, og lige pludselig bliver det at kunne beskrive, hvordan vi kommer fra det. Det kan godt være, det er begrænset historiske tal, men der er trods alt nogen, hvordan vi kommer derfra til de her estimater, vi nu engang laver. At det netop ikke bare er, at i morgen stikker det helt af, ikke? Men at vi kan forklare, hvorfor det stikker af i morgen. Ja, der skal være lidt mere end bare et pænt billede af en hockeystik. Præcis. Jeg tænker også, Lea, når I må tit se ind i at blive spurgt, altså om sidste år, der realiserede I så X. Var det også det, I havde budgetteret, ikke? Eller er der afviser der, ikke? Altså, hvordan sådan... Det er lidt tilbage til tilliden i virkeligheden, ikke? Så, hvor gode er vi til at estimere, hvor meget styr har vi på vores tal, hvis vi ikke har ramt vores budget. Vi har levet 3 år, vi har ikke ramt vores budget endnu. Jamen, hvorfor skal vi så tro, vi rammer det næste år? Så det der med at få tidligt styr på den del, det betyder altså også et eller andet. Ja. Det giver mening. Er der nogen, og det kan være svært nogle gange, og jeg tænker ikke selskabsnavne af fortrolighed, men har I nogle sådan konkrete eksempler på tidspunkter, hvor det er gået galt, altså hvor det ikke er gået igennem, fordi der ikke har været styr på penalhuset?
Ja, det synes jeg, altså folk er jo ordentlige og høflige, og tit så trækker man sig jo af alle mulige grunde, ikke? Men jeg synes, jeg kan komme på både eksempler, hvor altså det der fraværet af at have styr på rettigheder, fraværet af at have styr på dit cap table, fraværet af at levere på de ting, man siger, man kan. Altså der er meget tit, at køberen bare kommer ind, og det er jo ikke fordi, der er sådan nogle enkelte gange er der den der enkelte store dealbreaker, ikke? Men rigtig ofte er det jo bare min oplevelse af, at køberne kigger rundt og synes ikke, der er ikke styr på tingene. Og når der ikke er styr på tingene, hvorfor skal jeg så have tillid til den business case, der er blevet lagt foran mig, hvor, som du kaldte det, der er en hockeystick, og alting vokser ind i skyerne, ikke? Det har jeg ikke tillid til, når jeg har kigget rundt, og der ligger nullermænd alle steder, ikke? Og derfor, altså det der igen tilbage til, at forberedelsen er med til at skabe den tillid og den oplevelse af, her er kommet ind et sted, hvor folk har styr på det, og når de har styr på det, så kan jeg også have tillid til, at den rejse, de siger, der vil ligge foran den her virksomhed, det føler jeg mig tryg ved, der kan realiseres på, ikke? Jamen, jeg er meget enig. Der, hvor det går rigtig godt, det er netop, hvor man er kommet i gang i ordentlig tid. Man har fået orden i penalhuset, man har fået styr på alt det juridiske. Man har arbejdet godt med sin finansielle model. Man kan forklare, hvordan tallene kommer frem. Og så kan man jo så aflede modsatte der, hvor det måske går mindre godt. Det er så der, hvor man ikke har fået prioriteret de her ting. Ja. Og nu snakker vi meget om de her forskellige parametre. Der er noget cap table, der er tallene og så videre, nogle aftaler og IP-rettigheder. Hvis man ser på sådan noget som for eksempel cap table, det er jo også noget, vi kigger rigtig, rigtig meget på. Er der nogle sådan helt konkrete tendenser, I ser? Altså noget, hvad er dårligt, altså et dårligt i går så en cap table ved en exit? Hvad skal man være ops på? Jeg ved ikke, om du kan sige, at der er noget, der er dårligt, men der er i hvert fald noget, der kan sætte nogle forhindringer, hvis der lige pludselig ikke er alignment mellem de forskellige investorer, du har ind, men vil noget forskelligt lige pludselig. Det kan spænde ben for nogle ting i hvert fald. Mm. Jeg synes tit, altså nu taler jeg om warrants, og det kan jeg jo sige, at et område, der næsten notorisk er fejl i. Altså det er en kompleks størrelse, og både på skattesiden, men også på sådan det tekniske implementeringsmæssige, næsten altid fejl i det. Og konvertible gældsbrev er også en rasende kompleks størrelse. Og hvis du sidder med den type instrumenter, og der er uklarhed om, hvornår de kan konvertere, om de skal konvertere i et exit. Hvis du ikke har en klar ejeraftale, hvor der står, at nu kan x procent i fællesskab trække alle andre med ind i et exit. Altså, det er næsten showstoppers fra start, hvis ikke du ligesom igen, som jeg sagde før, kan levere credible 100% af virksomheden og styre den med, ikke? Det er i hvert fald noget, der skal tages hånd om meget tidligt, hvis der er usikkerhed omkring de ting, ikke? Mm, ja. Og er det noget i forhold til altså, de her budgetter at have tal, altså styr på sine tal? Fordi at man får en revisor til at sidde og kigge sammen med sig, og at man kører det. Men selve processen omkring, altså tit og ofte så ser man jo de her tidlige stadier på selskaber. Der har de nogle planer, de kan ændre sig osv. Men er der noget i forhold til det arbejde, der ligger med forudsætningerne bag? Hvor dybt går køberne ind i det? Altså hvor dybt går de ned i de her budgetter? Eller er det rådgiverne, er det køberne selv, der sidder og kigger på det? Køber har jo formentlig også nogle rådgiver med, men jo, altså det er jo det, som ligesom er det, de køber ind i. Det er selvfølgelig, hvor er vi nu, men måske lige så højt i de tidlige stadier. Hvad er det, vi ser ind i de næste par år? Så det er klart, de her forudsætninger bliver jo enormt vigtige i forhold til, hvad man som køber vil give for det her. Og jo mere usikkerhed der er omkring de forudsætninger, jo mindre vi kan forklare, hvad der egentlig ligger bag. Jamen, det sætter sig jo på en eller anden måde en risikopræmie. Så det er jo et kæmpe fokusområde. Så det giver god mening at bruge noget tid på at forklare, hvorfor går vi fra 100 sidste år til 150 til 200. Og ikke bare fordi, at vi tror, at lige om lidt så vender det, men at man kan få noget substans ned bagved. Det giver noget validitet til tallene og til budgetterne, til den finansielle model i øvrigt. Og når vi så tager det helt ned på et lavpraktisk niveau. Hvis man kommer som selskab og siger, vi vil gerne lave en exit, om vi siger, at de er OK tid, og de kommer i god tid og siger til jer, vi skal lave en exit. Hvordan ser processen så ud? Altså en ting er, hos jer arbejder I sammen, altså hvis det er, nu det Bech-Bruun, Deloitte, det kan være mange forskellige konstellationer. Arbejder man tæt sammen, advokater, revisorer, eller kører det ligesom to spor for sig selv? Det kommer lidt an på, hvor langt vi er fra i virkeligheden. Men der kommer et eller andet punkt, hvor vi siger, nu begynder vi sådan reelt at gå mod den indsendtsfase. Så er det helt normalt, at vi som revisorer og advokater, og hvem man ellers har på at rådgivende, kommer tættere og tættere på hinanden og arbejder sammen i det forløb. Jeg vil sige, de bedste processer er jo dem, hvor alle rådgivere får talt ordentligt sammen.
fordi der aflejer sig jo information i de forskellige siloer, om du vil, ikke? Og hvis ikke man får delt det, altså det er enormt vigtigt at arbejde tæt sammen, både med jer på revisionsdelen, og tit er der investeringsbanker, der kan være transaction service teams, der kan være skatte, due diligence, der kan være alle mulige sæt rådgivere. Det kan jo være en lang liste af rådgivere, der er i spil, ikke? Og det er enormt vigtigt at få informationsdelt imellem dem, for ellers så er der bare nogle ting, der falder mellem to stole. Ja, der er et eller andet overlap i forhold til, der er mange af de ting, vi skal bruge, som i virkeligheden kommer fra den juridiske del, hvor hvis ikke vi snakker sammen, jamen, så bliver det svært at få det rigtigt ind i modeller, hvad vi ellers kigger på. Omvendt så er der også nogle af de tal, vi leverer, som nogle af de andre rådgivere skal bruge, så der er nødt til at være et eller andet samspil. Ja. Og er der sådan en, ja, det håber jeg, ellers så bliver det en lidt fragmenteret proces, tænker jeg. Er der nogen sådan tommelfingerregler? Det er igen tidsrammen. En ting er, hvornår selskabet selv skal begynde mentalt at blive klar og få styr på penalhus og alt det, men når de kommer til jer og begynder processen, er der så et eller andet med, hvor langt den proces normalt er? Altså hvis man ser børsnoteringer, så er der jo tit en eller anden timeline, hvor man siger, nu går vi i gang, og så har vi en dato. På exits, hvis man siger til private equity eller VC-fond, er det samme? Er der også sådan en, nu har vi en fastsat dato, det er den, vi går efter, og så har vi ligesom en periode, der kører op til, eller er det meget flyvsk? Ja, jeg vil sige, altså hvis du ligesom zoomer ind på det der, nu er det nu, ikke? Og forberedelse og alt er overstået, så er der jo typisk en fase, hvor du forbereder noget marketingsmateriale, måske du også forbereder nogle due diligence-rapporter fra sælgersiden, for ligesom at få køberne godt læst ind, uden at de selv skal få meget i gang, ikke? Men den sådan intense forberedelsesfase, og så går du ud og markedsfører, ikke? Og nogle gange står der jo en køber allerede, og så kan man sætte sig ned og begynde at skrive en aftale med dem og forhandle det på plads. Andre gange skal man, som jeg siger, ud og markedsføre, og måske få nogle forskellige til at komme med et bud og se, hvad man synes er mest spændende som sælger, ikke? Men det forløb var jo 6-9 måneder, ikke? Fra man sådan trykker på knappen til man forhåbentlig kan stå med en underskrevet aftale, ikke? Ja, det er svært sådan at sætte 2 streger under, hvor lang tid det her tager. Det kommer også lidt an på, hvad sælger vi, hvor varmt det produkt har vi, hvor mange potentielle købere har vi, hvor lang tid skal vi lede. Så det er svært at sætte 2 streger under, men jeg tror, det er meget fint tommelfingerregel, at det tager det nok deromkring i hvert fald. Ja. Så hvis der var en founder, der kom til jer og sagde, vi vil i gang med en exit, hvad er de bedste råd til dem? Eller hvis de sagde, at vi skal lave en exit om 3 år, hvad er nogle af, hvis I kunne give et par gode råd til, de kan tage med sig? Jeg tror, man skal starte med lige at sætte sig ned og sige, hvad er det for nogle kompetencer, vi allerede har i virksomheden? Hvad er det, vi selv er rigtig gode til? Og prøve at få snakket med nogen, der har prøvet det her før. Sige, hvad er det så, vi kommer til at mangle? Det kan være, at vi skal have et ekstra bestyrelsesmedlem, der har nogle kompetencer, vi ikke har lige nu. Det kan være, at vi skal have noget advisory board på. Det kan være, at vi skal ansætte nogen, som kan dække noget af. Og så kan det også godt være, at man skal have nogle rådgiver på, som kan tage det, som man så nu engang ikke får ind i virksomheden. Men det her med at være sådan opmærksom på, hvad er det, vi kan lige nu, og hvor er det, vi har nogle flanker, som vi skal have dækket af. Og få gjort det tidligt. Og det er ikke altid, man bare skal ud og købe rådgiver. Nogle gange er det også at få sat den rigtige bestyrelse og nogle ting. Har du, inden vi hopper over til din gode råd, har du sådan i forhold til, hvor meget man selv kan som selskab, før man begynder at involvere rådgiver? Det er selvfølgelig også noget med, hvilke kompetencer man har internt. Men hvor meget ser jeg den proces, de normalt selv kan bære? Altså, jeg synes jo generelt, vores founder i Danmark er pissedygtige. Så de kan rigtig meget. Det er godt at høre. Det er jo bare virkelig, vi har nogle super seje founders, som kan rigtig, rigtig meget. Så det er ikke fordi, at man bare skal læne sig tilbage og sige, at jeg skal købe mig til alting. Selvfølgelig kan de rigtig meget selv. Men nogle gange handler det også om at være bevidst omkring, hvad man egentlig skal kunne. Og der er det måske meget fint at få noget sparring et eller andet sted. Om det så er de sidder konsulenter, eller om det er med nogle af ens peers, som har prøvet det før, eller gennem sin bestyrelse, eller hvad det er. Det må man ligesom gøre med, hvad man har brug for. Men det der med at være bevidst omkring, hvad det er, man skal kunne til at starte med, og så finde ud, lige tage et skridt tilbage og sige, hvad kan jeg så egentlig selv, og hvor har jeg brug for nogle andre. Og Christian, fra dit point of view, hvad er nogle gode råd til de founders, der står over for en? Jamen, jeg synes, vi har jo talt meget rundt om det her orden i penalhuset, ikke? Styr på fundamentet, billederne står i kø. Så hvis vi ligesom parkerer den, så den snak, jeg meget ofte tager, når folk første gang kommer ind og siger, jeg kunne godt tænke mig at exit min virksomhed, ikke? Det er, jeg råder folk til at blive meget, meget skarpe med dem selv på, hvad det ønsker at opnå med det her exit. Fordi som du også sagde før,
der er mange forskellige slags exits, og børsnotering er en ting. Du kan sælge. Hvem sælger du til? Vil jeg have solgt hele min virksomhed? Vil jeg med videre på rejsen? Vil jeg have en minoritetsinvestor ind for at hjælpe mig til måske at komme videre til noget andet? Og før du bliver skarp på det, altså hvad er mit ønskede målbillede, der synes jeg, det er enormt svært at tale om, hvad vi så skal gøre. Fordi jeg synes ikke, man med rimelighed kan sige, at altså, om du skal børsnoteres, eller du kunne tænke dig at sælge til en kapitalfond, eller du ønsker at sælge til en konkurrent. Altså det er 3 forskellige ting, vi skal have sat i værk. Og det starter for mig ofte ved, at ejerlederen går hjem og mærker efter, hvad det egentlig jeg har lyst til, hvad det jeg kunne tænke mig at få ud af det her. Ikke? Fordi en børsnotering, jamen det er jo bare at fortsætte i rillen, men nu har jeg adgang til et marked, hvor jeg kan få likviditet. Kapitalfonden, det kommer med en masse ønsker om, at man også bliver hængende og med snuden i sporet, og du ved, vi skal videre mod et fælles exit. Ikke? Konkurrenten, der kan det være, at man bliver overflødig, og det kan være dejligt, så får man en pose penge i hånden og kan lave noget andet. Ikke? Men jeg har bare ofte set, at man ikke har været helt bevidst omkring, hvad det egentlig er, man læner sig ind i. Og det er enormt vigtigt, fordi hvis nu du ville sælge til en kapitalfond, og du selv havde en alder, hvor at du havde måske ikke 5 år mere i benene, så er det jo nu, vi skal få skiftet ledelsen ud. Ikke? Få en ny ledelse ind, som får nogle år i benene, inden du kan sætte det i gang. Ikke? Altså, og sådan kan der være forskellige råd afhængig af, hvor man ønsker at komme hen. Helt klart. Så jeg tror, det er en sindssygt god point. Det der med at få tegnet, måske ikke nødvendigvis, at det skal være præcis det exit, men i hvert fald have en idé om, det er de her muligheder, der er, så vi kan få taget de rigtige beslutninger, ansat de rigtige folk, købe de rigtige systemer, eller vente med at købe systemer, hvis det ikke det er det, der er behov for. Ja, fordi det er også, altså jeg synes, det er sådan et område, hvor man godt kan mærke, der er delt, altså i selskaberne er der delt forståelse for, hvor hurtigt man skal i gang. Og lige præcis, der er der nogen, jeg taler nogle gange med folk, hvor de siger, at det giver slet ikke mening at tale exit endnu, fordi vi er der slet ikke. Men hvor at de fleste investorer jo også sidder og kigger på, at jeg er jo nødt til at have en eller anden form for idé om, hvad er rejsen? Passer det til min investeringsprofil? Passer det til det temperament, jeg har? Og det samme gælder jo lige præcis i teamet. Så det, jeg hører, jeg siger også, det er det absolut første, det er at blive enige i ejerkredsen og finde ud af, hvad er det, vi vil med selskabet. Og når man så har gjort det, så kan man se igen, hvilke ressourcer har vi internt? Hvad kan vi selv gøre? Og der, hvor vi har nogle gaps, enten hyre ind, og ellers så allierer som en rådgiver, som for eksempel jeres organisationer, hvor man så kan få noget konkret sparring på den proces. Og så er det jo altid som med alt andet, så er det jo en proces, der kan tage meget lang tid eller lidt tid. Det kommer jo helt an på, hvad det er, og hvor meget der ikke er styr på, og hvor meget der er styr på i det der famøse penalhus. Man kan jo lave alt forberedelse, men som de siger i forsvaret, hvis der er forskel på kort og terræn, så kører vi efter terræn. Ikke? Så altså selv de bedste planer må jo også ud og leve i virkeligheden og ændre sig i takt med, at virkeligheden udspiller sig. Ikke? Ja, og du kan jo godt have lagt en super plan mod en eller anden form for exit, men så opstår der en mulighed, der gør, at noget andet bliver mere interessant lige pludselig, og så må man jo skifte retning og tage det undervejs. Det var faktisk mine spørgsmål til jer, og jeg synes, I har svaret rigtig, rigtig godt på dem. Har I noget, som I tænker inden for det her emne, som I tænker, det var ærgerligt, at vi ikke lige kom forbi det? Det vil jeg egentlig gerne lige nå at sige, eller pointere, at jeg havde med. Jeg synes, vi er kommet godt rundt. Altså, jeg tror, det der med at begynde at modne sig selv til, hvad det er, man ønsker at opnå, det er nok det bedste råd, jeg kan give. Og så, orden i penalhuset. Det er bare nemmere at sælge et hus, der lugter af kanelsnegle, og der er ruttet pænt op, ikke? Jeg er meget enig, og det kan godt virke sådan lidt counterintuitive, at man skal starte med at snakke exit, inden man føler, man nærmest er kommet i gang. Men det gør bare, at man kan tage nogle bedre beslutninger hen ad vejen og bruge pengene mere rigtigt og bedre i hvert fald. Yes, det giver rigtig god mening. Tusind tak, fordi I ville være med og dele jeres erfaringer. Det er jo selvfølgelig et kondenseret format, så det er jo sådan en lille teaser for det, et indblik i et emne, der fylder rigtig, rigtig meget hos rigtig mange, og som man kunne tale om i timevis, hvis man virkelig dykkede ned i materien. Men det var super spændende at få jeres perspektiver på det. Tak fordi du måtte. Vi håber, at samtalen gav perspektiv, og at du har lyst til at dele den med andre i dit netværk. Du kan finde mange flere samtaler og viden på danban.org. Tak for din tid.